Han er et scoop ud over alle ledere og kanter. I hvert fald, hvis man spørger ham selv. Må jeg høre jer, mine damer og herrer, giv en gigantisk hånd til Kanye West! Prøv at se, hvor meget han har tabt sig! Det er fuldstændig sindssygt varmt heroppe. Du kan godt få et job på et Muppet Show.